eine Horaskette. Er du ikke til kemo? Nej, kemo er jo slut. Jeg tager bare en taxa til dig. Husk at få en kvittering. Han er ikke et møgsvin. Man skulle da ikke tilladelse. Man burde sgu få et par rockere til at give ham en huskekage. What the hell do you think you're doing? You have to look. Are you drunk? No, I'm not drunk. What's wrong with you? Jeg skal til Italien. Min datter skal giftes. Well, my son's getting married in Italy. I'm Philip. Peter. Hej. Hej. Hej, lille mommi. Det er der far. Hej, skat og pige. Man skal bare dække hende ned for bolleret. Drama. Hej, søde. Og tak, fordi jeg måtte komme med så kort lunde. Det skal nok blive hyggeligt. I just love Italy. The food, the wine, the romance. Don't you? No. Det kan jo godt være, han bare vil være alene. Nej, hold da op. Det er ikke nogen, der vil. Mor. Hvad? Du ser pæn ud. Derovre. Hej. Hej. Smuk. Tak. Kan du komme ud på sofaen? Man må altså godt have sex, inden man bliver gift, det ved du godt, ikke? Skulle du ikke gå om seng? Ja, for det. Til gengæld har du et fantastisk hår, det er meget smukt. Det er en peruk.